Jeg vil lige vise, hvad der er med i den her skolestart megapakke, hvor du simpelthen får alle de lækre ting, som du skal bruge til, hvis dit barn skal starte i skole. Enten nu efter sommerferien, eller også til næste år, kan man også sagtens begynde at kigge på det. For det første så er der jo nogle forældrevejledninger med, der fuldstændig gennemgår, hvordan du kan lære dit barn bogstaver, lige fra lege og spil og gå på opdagelse. Og så er der jo en hel masse illustrationer og bogstaver med. Der er nogle forskellige ark, hvor man skal farve bogstaver, man skal finde bogstaver. Der er forskellige måder. Alt muligt forskelligt her i den her pakke. Så er der den her lærtal-hæftet, som også har en forældreforklaring, hvordan du kan begynde at gøre det allerede fra helt tidligt. Der er nogle spil med, og der er nogle opgaver med, og der er lege med os, og nogle ark, hvordan man kan skrive tallene. Så er der, beklager lige Bjørn hoster i baggrunden, så er der de her ting, som er med fysisk, altså som bliver sendt med posten. Det er dem, man kan se her. Der er blandt andet det her multitalspil, som er super fint. Enten så kan dit barn jo sidde og samle de her 4 brikker, altså der er 9 på, som en mængde, og som skrevet, og som talsform, og så igen som en mængde hernede. Man kan også bare bruge 2 af brikkerne, og så bruge det som et vendespil. Eller hvis ens barn ikke er så erfaren, så tælle de her 2 brikker og sætte dem sammen. Der er en masse forskellige muligheder med det spil her, som også står ind under det. Så er der de her bogstavkort, et bogstav og en illustration, hele alfabetet. Og dem kan man jo bruge bare i sin nøglering her, men man kan også lade være med at sætte dem i nøgleringen, og så kan man bruge dem til at gemme dem forskellige steder i huset, eller lave et vendespil, hvis man har 2 af sættene. Så er der de her små talkort, som er tallene fra 1 til 20, og der er talmængden, og tallet skrevet med bogstaver, og så er det vist med terninger også. De er rigtig gode til også at samtale omkring, men igen det der med at lege, eller bare have dem som en lille bog, som dit barn kan bruge, når I taler om tal. Så er der de her læringscirkler, som jo er højt elskede af rigtig, rigtig mange. I de her cirkler, der er alle de her vigtige emner, som man er omkring i indskolingen samlet. Der er blandt andet nogle engelsk cirkler, man begynder at have engelsk ret tidligt. Nogle af de her emner, der er gode at komme omkring i engelsk. Så er der lidt med nogle ramser på engelsk og nogle tal. Og så er der de her emner, som man kommer igennem i matematik. Noget med 10 og venner almindelige tal, og det her med at tælle, og hvordan man skriver tallene, hvordan man plusser og minuser, og så nogle af de her små gangetabeller, man jo også har i slutningen af indskolingen. Så er der noget omkring geometri, nogle bogstaver, om farver på dansk, og så sådan noget omkring de her forskellige ordklasser, om vokaltrappen, og om de 120 ord, der er jo super vigtige for ens barn, bliver en god læser. Og så er det lidt omkring nogle forskellige genrer. Så der er en masse gode emner her, som kan hjælpe at støtte ens barn i læringen, ligesom at det måske kan hjælpe jer forældre til at finde ud af, hvad det lige vi skal have fokus på. Så er der de her multitalkort, som har sådan en, har sådan en kachering, som betyder, at du kan skrive på kortene, og så kan du faktisk bare vise det ud igen. Og det er jo ret sjovt for børnene. Så lige pludselig så bliver det altså lidt sjovere både at skrive og øve sig i de her tal. Der er noget med her, hvor man skal skrive med, eller sætte ring om det rigtige tal. Og der er nogle forskellige udfordringer på de her kort. De findes også i den her, som er til bogstaver, hvor dit barn kan øve bogstaver. Det kan man jo også sætte en modellerboks, eller putte knapper på, eller bare køre med fingeren og skrive ordene og finde bogstaverne. Og herover der er der så nogle ord, der starter med det her bogstav. Ligesom at der er de huskeord, altså de her 120 ord, som man skal lære med de forskellige bogstaver. Og de findes altså også med alle de her forskellige. Så det er altså de ting her, som er med færdigtrykt og bliver sendt med posten. Så er der også en masse spil med, som man selv printer, dem man har lyst til at bruge. Der er blandt andet sådan et terningsspil her, hvor man slår med terningen, og så 5, så går jeg ud til 5, og så skal dit barn så sige bogstavet Å. Hvis man udvider den lidt, så kan man jo også bare lige finde på et ord med Å, for eksempel. Eller man skal skrive bogstavet. Så er der også sådan et vendespil her med, som jo både kan bruges som vendespil med nogle få af bogstaverne, men også dem alle sammen afhængig af sværhedsgraden. Og ellers så kan man også bare bruge dem med den rigtige side opad, og så skal ens barn matche det store og det lille bogstav. Så er der dem her, som igen er noget med at finde bogstaver, finde de her brikker, der passer sammen. Rumskibet, det er et R, og det store R ser sådan her ud, og det lille R ser sådan her ud. Og så er der nogle klemmekort, hvor dit barn skal finde ud af et T, hvordan ser et lille T ud, og så sætte klemmen det rigtige sted. Der er også en masse bogstaver her.
Og på samme måde er der lavet nogle klemmekort til tal, hvor dit barn skal tælle 1, 2, og så skal man så sætte en klemme ved 2'eren. Der er også en af de her små flipflapper med, de alle sammen vi jo kender fra da vi var børn, hvor man så kan, der er noget med talforståelse i at tælle. Og så er der det her spil, også som er noget med talmængder. 9, den skal altså være under rækken 9 her. Bum. Og her der er 6 på, så den skal være under rækken 6 her. Så på den måde så er der en masse forskellige kort, der skal placeres på den her plade. Og det sidste spil, der er med til Prins L, det er denne her. Et lille hus, hvor man kan sætte forskellige tal ind, og så skal ens barn så sætte den rigtige mængde af de her farvede strimler på. Yes. Så der er altså rigtig meget med i den her mega skolepakke. 750 kroner koster den. De her 2 læringshæfter til Prins L. Der er over 100 sider her, tror jeg. Hvis man behøver jo absolut ikke printe det hele. Man kan jo printe det, man skal bruge, og så kan man læse resten af det på nettet. Så er der alle de her fysiske ting. Bogstavkort, talkort, multitalspil, multitalkort, multibogstavkort og læringscirkel til indskolingen. Og så er der altså alle de her forskellige læringsspil til Prins L. Og dem kan man jo laminere, hvis man gerne vil kunne bruge dem igen og igen.